kæreste at komme ud og se solnedgangen. Er klar? Wow. Man kan ikke rigtig se det, faktisk. Wow. Ej, man kan da godt lidt fornemme på The Golden Hour, hvor pænt her er. Det er altså mange år siden, jeg har vlogget. Det er sådan 4 år siden. Men jeg føler, at du ved, jeg har fanget den igen. Ellers er bare, fordi jeg ikke har så meget at lave, så, du ved, så det eneste, jeg kan snakke til, det er kameraet. Og sin anden, selvfølgelig. Og det er også gode minder, til når man gav jer gamle kro. Sinan, nu er den færdig. Solen er næsten nede. Og jeg tror, vi får mad nu. Ja, ja, ja. Skat, er du nøgen? Skat, jeg tror, vi får mad nu. Det er det bedste tidspunkt for dig, ja. Det er, når vores måltidsbokser kommer. Hun hedder Monty, der kommer med mad, og hun er rigtig sød. Så bliver alle mere så glade, når man kan en lille smule spansk. Hola. Thank you. Hello. Mad. Jeg glæder mig. Skal jeg lige tage billeder af dig, skat? Nu skal vi lige lave lidt content. Men har i hvert fald god tid til at lave det her. Ciao. Ciao, man. Hvis du bare lige kunne, når jeg siger vlog, så kunne du bare gøre sådan her. Okay, det kan jeg godt gøre. Og så tryk på sådan her. Så kan vi kun. Work it, girl. Baby, you got it, girl. Yes. Og så siger vi min outfit. Baby. Hey. Marching out. Marching. Kald du mig lige gamle kone? Hvis du kan få det sådan i... Altså, jeg sidder her og skyder content, så kalder mig gamle kone. Okay, så filmer. Jeg ville ønske, jeg kunne være som dig på foran-kameraet. Altså, jeg skal bare holde den inden, ikke? Mm. Nu vil den ikke mere. Ja. Let's eat, bitches. Lad os se, hvad der er i godteposen i dag. Den der som altid. Wow, hvad fanden er det? Ej, hvad er det? Er det fisk? Er det laks? En tun? Tunbøf? Det er tun. Ej. Det ved jeg ikke. Godmorgen. Godmorgen. Klokken den er 10:08, og vi er lige vågne. Og nu vil vi gerne lige vågne lidt, så vi skal lave lidt morgenyoga i sengen. Er du klar, skat? Mhm. Og vi kan sætte noget i luften. Altså, vi gerne nogle stretch, jeg ved ikke, hvad jeg Miracle morning stretches. Bim, bum. Ja, den tager. Nu kommer Monty med morgenmad. Er det ikke Montys bil, eller? Nej, jo. Midt i morgenyoga. Jo. Det ligner da ellers, Monty. Det er ikke. Det er vores dame. Ja, og hun tager godt ud i dag. Nå, så kan vi godt strække ud. Så er vi intro til dragemagi, hun laver. Ja. Hvad er det for? Nu har vi fået morgenmad, vi sidder udenfor. Hvad har vi fået i dag? Toast? Wow. Ej, der er French toast. Ej, kan vi lige små. Åh, jeg spiser kun de der to. Vi har en lille ven her, som løber. Det var fordi, jeg blev bange før. Kom. Vi skal ikke være bange for mig. Må den gerne få en toast? Jeg er lidt bange, men du vil jo gerne, mand. Så skal vi give en bacon? Kom, Mads. Vi vil lige få morgenmad. Klokken er meget tidligt om morgenen. Kan du lide det, Mads? Vil du have mere? Kom, Mads. Kom. Du vil jo gerne. Ej, hvad vil du gøre, ikke, Mads? Hvis du bare, at de last option, last minute, de udskifter dig med en ny anden tager de i to. Ja, så vil jeg gøre. Kan du blive her på ferie? Rejsbrød. Vil du bacon? Ja. Han er bange. Værsgo. Værsgo, Francis. Ja, det er til dig. Ja, det er til dig. Værsgo. Der kommer en anden hund, by the way. Nej, men. Den er bange. Den er uhyggelig. Nej, den kommer herover nu. Den kommer lige nu. Hej, Mathie.
vi skal filme noget SoMe nu til Viaplay. Og vi skal stå her, og det her location. Sådan. Ja. Noget skal stå. Vi går en lille smule tilbage. Jeg tænker bare, at vi kører lige så stille og roligt. Er I klar? Ja. Jeg har aldrig løjet på Paradise. Jo. Jeg har aldrig kysset med mere end 2 pund op. Haha, jeg har kysset langt. Jeg har aldrig tisset i poolen på Paradise. Haha, det har jeg. Også mig. Mit mål er helt klart at skide vandet næste gang. Jeg skal ikke være i poolen samtidig. Jeg slår jeg sig selv, hvad det er. Jeg har aldrig grædt. Ej, jeg tog igennem min tilfælde. Ja, du tager ret meget. Jo. Jeg føler, det er sådan det, man kender dig for. Det er sådan, nej! Den følsomme, søde net, ja. Som, der er græd. Der er græd. Jeg føler bare, jeg kan huske nu en masse klip af dig, der er græd. Jeg græd ikke meget. Det gjorde du ikke? Jamen, jeg er meget følsom. Jamen, jeg græd næsten aldrig. Jeg har aldrig fået, skorstræk taget, en body tequila. Jeg har. Så her også. All day, every day. Det er en Paradise sex. Woo! Vi glæder os! Ah! Det var I skide gode til. Yay! Hej, jeg hedder Nadja. Jeg glæder mig sygt meget til at komme tilbage på Paradise. Hvad var det, jeg skulle sige? Mange siger, at jeg er akavet. Ja, det er godt. Mens jeg har dig, Nadja, kan jeg så bare få dig til at sige, at jeg har et meget karakteristisk blik, eller sjovt, eller hvad. Ja, jeg har et meget karakteristisk... Hvordan siger man karakteristisk? Jeg har et meget karakteristisk grin. Og så prøv at grine. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har mange grin. Ja! Yeah. Oh ja! Yeah. Jeg skal lige hurtigt tjekke, om lyden var okay. Du har vel ikke chips ind i din bil, vel? Nej, desværre. Har du manglet et chips? Jeg har faktisk ikke noget. Ej, du kan ikke komme her uden at ikke have været. Nej, det er faktisk lidt tageligt. Vi kan have chokolade. Masser af chokolade til chips. Åh, ej, skal vi være stille som den? Nej, det var fint. Nå, okay. Vi står bare og snakker chips, chokolade. Ej, okay. Og du kommer faktisk snart. Ej, så prøver bare at ringe til... Jeg har sagt, at hun skulle komme med chips og vand. Så har vi lavet content til Viaplay, og nu venter vi på mad. Og det er din anden øjne, og jeg skal til at skrive en sms til Sofie, om hun ikke vores deltagansvar, om hun ikke har lyst til at tage noget chokolade, nogle chips og noget vand med til os. Slik med. Ja, det er typisk svært, fordi så, du ved, så skal man skrive sådan, du ved, 3 gange for et O, 1 gang for G, 2 gange for E, 1 gang for T. Mellemrum. Altså, du ved, sådan rigtig... Kan I se? Choco. Det bliver altså en forkortelse, fordi det tager for lang tid det andet. Tænk, at man har skrevet sådan her engang. Altså sådan her skriver man sms engang. Jeg kan godt huske det, da jeg var lille. Senere. Åh, oh, fuck, hvor tager det lang tid det her. Ej, og så gik den op i starten. Så skal være tak. Tak! Sind. Så har vi fået frokost igen. Lo. Og vi har fået slikposer. Og vi har fået slikposer og masser med at drikke vand og dansk vand. Og, det bliver så lækkert det her, guys. Så vi flytter ind i dag på Paradise i aften. Og vi kan se, at der er kørt en masse biler forbi vores hus. Eller bungalow. Kørt op mod Paradise. Paradise ligger lige derovre, så vi kan se, at de er gået i gang. Vi filmede vores ankomstvideo i går, altså sådan, hvor vi går, fordi det er der ikke tid til i dag, så det gjorde vi i går, så vi gjorde os klar i går, og så skal vi have præcis det samme tøj makeup på i dag. Åh, oh, jeg er så spændt. Sinan, vi flytter ind i dag! Og vi ved slet ikke, hvad vi skal lave for at få tiden til at gå. Vi keder os så meget. Mega meget. Vi tjekker først til sådan kl. 8, og nu klokken 11. Og det har altså været nogle lange timer indtil nu. Ja, sorry. Men... Ja, det har det. Men det har det. Det har lige været hårdt. Og vi begynder med at tage over til nogle græsplæner for at få sprøjtet vand på os. For de der dæmserdutter, der springer rundt af vand. Sprinkler. Ja, så nu vil vi bade lidt i dem. Hvis I er med. Hey guys. Oh my god. Ja, du sprøjter. Guys, det er så dejligt. Vi har ikke nogen pool, og vi er nødt til at nyde det, vi har her. Det er sådan, vi springer med her. Here we are. Jeg prøver også at sprøjte det over med dig. Så gik det 30 sekunder med det. Hvad skal vi nu lave? Vi kan lave sådan Jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke. Ej, vi glæder os bare til at tjekke ind. Det ligner, at vi går rundt nøgne, Sinan. Ja. Så se. Det har vi også. Nej, okay.
Nå, så er vi tilbage igen, og vi soler os. Det ser vi hårdt. Klokken er nu 11:31, så der er gået ikke 20 minutter siden sidst. Forfærdeligt. Der er lang tid til, der er, hvis vi gør os klar. Og vi skal pakke vores ting og rulle herfra, fordi snart flytter vi ind. På Paradise! Og lad os se, hvor lang tid vi holder. En eller to dage, så er vi hjemme igen. Nej, jeg giver det 3 dage. Jeg kalder den nu. 3 dage, så er vi tilbage. Jeg kalder den... På bloggen. Altså, jeg kalder den 5 dage. 5 dage? 4, 5. Ej, jeg ved det ikke, jo. Det er ikke. Vi har spurgt, om vi kan få... Vi har ikke mere vand, nemlig. Om vi kan få noget vand og noget frugt og noget kaffe. Men der er ikke nogen, der svarer. Men det er jo også klart, når de har en mega travl dag, og alle de andre, de tjekker ind for første gang nu på Paradise. Vi var faktisk de første, der gik på Paradise i går, da vi lavede vores, vores ankomstbilleder. Ja, vores lille entré, hvor vi åbner døren, sådan, vi er tilbage igen, og så kom vi ind. Og så gik vi der. Det var vildt. Det er simpelthen meget mindre ude i tv, eller det er meget mindre i virkeligheden end på tv. Men sådan havde jeg det også med det andet hotel på tv, der ser det så stort ud. Ja. Men sådan, når man går på det, så altså, det føles bare meget... Meget mindre. Det var sådan en lille scene, alt der bare fik, og sådan... Men det er også derfor, at det er Paradise. Det er Paradise. Det er paradis på jord. Gud har velsignet os til været i paradis. Amen. Amen. Sister. Ja. Nu er klokken 11:33. Det er sidste dag, vi venter, skat, og så skal vi begynde at prøve sådan hinanden nu. Nej, stop. Nej, ikke endnu. Først i finalen, hvis vi godt, når så langt. Tak. Det gjorde mig lidt bange. Du må ikke give mig trust issues. Nej, skat. Vil du stole på mig? Okay, jeg stoler på dig. Du stoler på mig. Stoler på dig. Er jeg på en bog? Prik den. Åh, oh, jeg fik den. Okay, nu. Nu er klokken 11:34. Ej, der kunne gået 5 minutter, siden jeg kiggede. Der kunne 4. Der kunne 3 minutter. Så tjekker vi snart ind på Paradise. Lige om, ja, jeg har ikke ud på. Men 40 minutter, tror jeg, kommer de at hente os, og vi har gjort os klar. Eller jeg mangler lige at skifte min trøje. Vi lavede jo ankomstvideo i går, så vi skal have præcis det samme på i dag. Præcis samme makeup og hår. Og mit hår har ikke lige lykkes i dag, og min makeup er lidt voldsom, føler jeg. Men vi er klar. Så det sidste gang, vi bor i bungalow. Ja, den her bungalow. Nej, der er ikke bungalow i det nye, er der? Nej. Men så er det slut. Nå, det er så ikke sætten ordentligt. Men ja, det betyder jo så, at det er slut med at filme noget vlog her. Så tak fordi I så med. Jeg håber, I nød det. Jeg ønsker mig held og lykke derinde, fordi at jeg er så ret sikker på, at jeg er hurtigt tilbage til vloggen her. Hej, hej.